jag tar en lirre faktiskt. Från produceren av The Killing Fields. Som Frede synes er vældig, vældig sød. Det her, det er til gengæld politiet. Og det her, mine damer og herrer, det er Frede. Og Frede selv, som jo altid kommer galt afsted. Bare vent og se. For underlige Frede kommer lige midt i fjernsynet for dig på lørdag. Søs! I aften gælder det en plads i finalen, så der bliver helt sikkert kamp til stregen, når Ringkøbing og Vordingborg tørner sammen i bydysten om en time. Her gælder det først fredagens fritime. Det er tosset, det er tegnefilm, det er Disney, det er dejligt.